Hej sammen, det er altså igen en par episoder. Vi skal spille noget Cops and Crimes, eller Crims. Jeg tror, det hedder Crims. Faktisk ikke sikker. Enten er det Crimes eller Crims. Men Crimes, det er jo forbrydelser, så jeg tror, det er Crims. Jeg er ikke sikker. Så jeg siger det forkert. Måske. Jeg ved det ikke. Men det ved I sikkert. Så ja, det er godt, I kan rette mig på det. Hvis I ved det. Altså skal I rette mig på det. For ellers får I et slag med... Eller så får jeg et slag med pistolen. Det lød dumt. Det lød meget federe end i mit hoved. Dø. Nå, jeg er på blot 10. RIP. Sådan er jeg. Dun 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 dun. Sniped. Oh shit, man. Ah, det er nok fordi jeg spiller så meget Counter-Strike. Haha. Ej! Kom nu. Ej, det er allerede næste runde. Eller det er først næste runde. Nederen. Nederen. Det er virkelig nederen. Men... Vi taber, gør vi ikke det? Tabte vi ikke? Hvad er det, vi er? Hvad er det, jeg er? Jeg er blot team. Og det regner med, det er, hvad hedder det? Hvad de hedder? De der counter-terrorister. Ja, wirecutters. Ja, det er det. Det er også. Og så er det mod T, som er terroristerne. Så vi er CT, og det er, fordi det er mega sindssygt at være CT. Dush, dush. Ah, okay. Dush, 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 dush. Ah, okay. Var det ikke mig, der fik killet? Nej, det var det ikke. Hvad? Vandt I? I vandt sgu! Yeah! Ja. Det var copsene, der vandt. Og AK, jeg fik en AK. En sindssyg AK. Radio commands. Call out. Nå. Okay, jeg skal ikke købe det. Defend the bomb site. Er det... Wow, er det så tæt på den her bomb site. Sindssygt. Nå. Det er meget nemmere det her end en rigtig Counter-Strike, synes jeg. Njon, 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 njon. En Molotov. Njon, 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 njon. Ah! Bagfra! Behind you! Behind you! Nå, der var ikke nogen behind mig. Behind you! Ah! Følger han der. Åh, shit, det er en sniper, er det ikke det? Jo, det er en sgu en sniper, det her. Ja, det var kosten, der vandt igen. Ja, ja, vi er jo professionelle, vi er jo professionelle. Okay, shop, og så skal vi ind og købe en 50 kal. Åh, jeg hader alle de der autosniper kit, men fuck det, jeg er en autosniper kit. Jeg er et autosniper kit. Hvordan er det, man zoomer med den? Er det ikke en, det er en sniper, det her, ikke? Man plejer at kunne zoome med den. Ja, det vil jeg holde shift ned. Sejt, man. Dun. Okay, okay, prøv den. Dun, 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 dun. Okay, okay, det er en dun, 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 challenge. Dun. Var. Og det er ham der. Nederen. Det er bare så nederen. Nederen. Skal det strække min arme? Kan vi vinde den her? Jeg tror jeg godt, vi kan. Vend den. Tab, tab, tab. Jeg forstyrrer dig.
Forstyr. Okay, pas på, makker. Pas på, makker. De står dernede og camper der, makker. Hvor er hans makker henne? Fordi hans makker skal sgu da hjælpe makkeren, som har brug for sin makker. Makkeren skal hjælpe sin makker, som har brug for sin makker. Ja, du skal hjælpe. Du skal ikke bare stå AFK, vel? Når han venter på, at de kommer hen til bombsejlet. Ah, smart makker. Smart makker, men din makker har så brug for din makker. Han står bare derom. Nu forstår jeg kamera der. I får ikke noget af det. Gå hen til bombsejlet. Det er meget nemmere. Kom nu. Ja, nu vinder jeg kopsene. Japs. Easy. GG. Boom. Okay, vi skal have den der kald der igen. Bare. Ups. Nå, nu prøver vi med den her USP i stedet for. Åh, nu fucker min mus igen. Fuck det. Det er sat med noget af en skarp kniv, vi har her. Det synes jeg. Bomb locator. Hvorfor er jeg nu på B? Eller Crims? Nå, har vi skiftet team site nu? Ja, det har vi. Jeg kalder det bare Crims, og hvis det er forkert, så... Fuck det. Jeg plant bomben! Er der ikke en, der har bomben? Bare! Dush. Knife him. Knife him down. Ja. Vi kniffede him down. Er det en C4? Wow. What? Kunne det ikke have lavet til en slap eller et eller andet? Ej, så tog han mit kill. Nå. Wow. Jeg kan ikke sige den samme masse, så jeg kan ikke få mit karma. Min karma. TG, what the fuck, GG. Og så selvfølgelig er jeg ikke VIP ind på den her. Hov. Selvfølgelig er jeg ikke VIP ind på den her. Flot. Men jeg skal meget så for den her video. Hvis I kunne lide det, så hvis I lige sidde og spille her på Hypixel, så smid et like. Og hvis I synes, at min uge spasser, så må jeg meget gerne smide et like. Og så hvis I har nogle idéer til minigames, eller spil, eller andre spil Minecraft, eller noget, så smid et like. Nej. Så skriv en kommentar. Og så ses vi i næste video. Hej.